Hej alle sammen. Carsten her. Velkommen tilbage på kanalen. Videoen i dag, der er jeg kørt ud for at tage nogle billeder, som jeg kan redigere. Jeg synes, at det kræver nogle friske billeder at lave en video, hvor jeg redigerer billederne. Og så kom jeg til at tænke på, at hvad der vil være godt at tage billeder af. Og jeg har faktisk kørt ud i nærheden af mit kontor. Jeg kører den rute stort set hver dag. Og så er nemlig nogle få ting, som jeg tænkte er usædvanlige i en forstand. De er i hvert fald usædvanlige i Malaysia, hvor jeg bor. Og den første ting, at jeg har på programmet, den måtte jeg rende fra, fordi der var simpelthen en hel stribe hunde, vilde hunde, eller hvad man nu skal kalde dem, som var mere interesseret i mig, end jeg var i dem. Det første, det var faktisk et gammelt lokomotiv, damplokomotiv, hvis ikke der er to, som er til reparation henne på en fabrik, lige først i området her. Men det vil jeg prøve at se, når jeg kører hjemad, om hundene skulle være smuttet deres vej, og om jeg kan være heldig at få et billede eller to der. Jeg har pakket min taske med mit Canon 5D og de 4 objektiver, som jeg har herude. Lad os prøve at gå udenfor og se. Jeg har også taget en hat med, men jeg kan se lige her, der er det ikke så nødvendigt. Herude der er det således, at selvom det er gråvejr, sig mig, kan jeg ikke rette, det her lidt op sådan. Selvom det er gråvejr, så bliver man bare forbrændt af solen på no time. Så det er vigtigt at have en hat med, hvis man skal ud, hvor man ikke kan finde skygge og læge for solen. Men som sagt, gråvejr i dag, og det er også farligt, men det er jo godt, når man skal tage billeder. Klokken, det er søndag, og klokken er, hvad er klokken? Det er lige omkring middag, så solen den formentlig lige ovenover os. Altså, det vil sige, at der er en masse træer og det lige ovenover os. Men ting nummer 2, og der holder jeg nu, det er en hestetrailer, hvis man kan kalde det, som jeg har set igennem flere og flere år. Jeg tror aldrig, den har været ude på vejen. Det er således herude, at lovene og sådan noget, det er de gamle engelske love. Og lige nok det med trailer, det ved jeg lidt om, fordi jeg har faktisk for mange år siden været med til at starte et firma op, hvor vi tænkte, trailer, det er en god idé i Malaysia. Det var det ikke. Vi lukkede firmaet igen. Vi lavede nogle trailer, vi designede nogle trailer, og vi byggede nogle, og vi fik dem faktisk også typegodkendt. Men selvom de var typegodkendt, så er det således herude, at en trailer, den skal være registreret til en bestemt bil. Så det er ikke som i Danmark, at man bare lige kan låne naboens trailer og spænde efter. Det er simpelthen noget med, vejafgift, vægtafgift på traileren. Det er ikke dyrt, men den skal have samme nummer på nummerpladen som bilen og så videre og det er kun den bil, der må køre med traileren og så videre. Men whatsoever, jeg holder nu ved en trailer, som aldrig er noget at komme på vejen, og den bliver brugt som losseplads, vel nærmest. Så lad os se, hvad vi kan få ud af det.
Den er der. Nu er der ingen grund til at risikere og at gøre nogen træt af os ved at vise deres skilt og husnummer og så videre. Så jeg tror, vi holder den på den måde her. Jeg vil lige finde et kamera. Sådan. Hvis jeg bukker mig ned. Ja, den er lidt tålig, den bil. Jeg tror, jeg vil gøre det, at jeg zoomer noget mere ud. Sådan. Fordi ellers så har jeg jo simpelthen ikke en chance. Sådan. Det er I. Hej hej. Jeg har taget kameraet frem. 5D Mark IV. Og jeg har sat min 70 til 200 objektiv på kameraet. F2,8. Jeg tror, at det er det rigtige objektiv til et billede her. Lidt. Sådan. Jamen lad os komme i gang. Nå. Det er jo således, at sådan et gammelt DSLR spejlrefleks, digital spejlreflekskamera, der er man nødt til lige at gasse lidt ned og se det hele lidt an, at tingene nu er, som man gerne vil have det, inden man tager billedet. Så holder den lige. Jeg tror, at jeg skal have skiftet den der over, sådan one shot. Og ISO'en, den tror jeg sætter op til 200. Det er således, at lyset, det ændrer sig hele tiden. Nu kan det tit være en god idé. Det kan jo tit være en god idé at prøve lidt forskellige vinkler på det. Og jeg er så heldig, at jeg har et vatterpas i kameraet.
er lige før det billede, jeg tog fra den anden side her. Ja, man kan se det her. At det blev bedre. Det er lidt moody. Men så det var første location. Så tror jeg vil pakke kameraet ned. Altså et fint objektiv 70-200 til den slags her. Så har jeg en idé til det næste sted. Og jeg tror faktisk, jeg vil gøre det, at jeg bare lige lægger kameraet over på sædet her. Fordi det vil faktisk gøre det, at zoom ud. Det er zoom ud. Alt hvad det kan. Sådan. Drej det lidt. Ja, det er ikke nemt. Det er ikke nemt det her. Sådan. Så det var det første. Det var det første sted. Så har jeg en idé om, at jeg muligvis kan være heldig at finde en gammel lastbil med træførerhus på. I gamle dage herude, der var der mange af de der lastbiler, der jeg ved ikke hvorfor. Men der var mange af dem, der kørte rundt og der havde man simpelthen lavet et træførerhus på. Det er ikke så... Det er sjældent at se dem nu. Dengang jeg kom herud for 25 år siden, der var det sådan meget almindeligt, og man var sådan, wow, når man lige så sådan en gammel Mercedes lastbil med træførerhus på. Men jeg vil da lige køre rundt og se, om vi kan være heldige at finde en. Jeg har før taget et billede af en, der holdt lidt længere ude her. Og hvis vi er heldige, så er den der. Jeg har også før set en heromme faktisk. Det kan være, at jeg lige skal slå et slag den vej rundt også. Det prøver vi, ja. Det sker der ikke noget ved. Så. Nu kommer det nok til at knase og brage lidt i mikrofonen, når jeg tager sele på. Men man skal huske at tage sele på, også her i Malaysia. Gas, min blæser lidt ned her. Så nej, så tanken det er at finde noget, der er lidt usædvanligt, og alligevel ikke. Nå, der blev arbejdet. Man kunne faktisk også tage billeder af nogle af de der kinesiske småtempler, de sætter op foran alle deres fabrikker og kontorer. De er overalt her. Og specielt der hvor ejerne er kinesere. Der er der mange templer. Der er også nogle templer, der er blevet dumpet der. De har nok ikke været gode nok. Og en masse gamle biler, der holder derovre. Det er således, at der har været, jungle helt indtil her. Indtil for nylig, der er det, junglen blev fældet, og jeg tager lige hen og kigger her, om der skulle være en lastbil med træførerhus her. Det har jeg først set.
er lastbiler, men der er ikke træførerhus på. Nej. Vi prøver at dele med at køre hen ad den vej, hvor jeg før har været heldig at se en. Det ser mørkt ud. Himlen den er meget mørk. Jeg håber vi kan nå at blive færdige inden det giver regnvejr. Den vej vi skal hen af for at komme hen til der hvor den lastbil den så holder. Det er jo den danske fabrik der ligger der. NEUJKF. Det er en lille serviceinfo der. Så jeg er ikke den eneste. Jeg er ikke den eneste, der har fundet Seramband her. Nej, den vej vi skal hen af her, den fører faktisk ud til en gammel grusvej, hvor at det er sådan herude, at jeg tror det er om søndagen, lørdagen må de vist godt, men søndag og helligdag og sådan noget der må lastbiler ikke køre inde i byerne. Og så er der sådan ligesom lavet en grusvej bagom her, hvor lastbilerne i gamle dage, de kørte den vej rundt for at komme udenom byen, og så kom de faktisk ud på den gamle hovedvej til Kuala Lumpur. Nej. Jeg tror ikke, vi har held med os med lastbilen. Den er nok væk. Den plejer nemlig at holde her. Det var en skam. Det var en skam. Vi kan godt prøve at... Men jeg er ret sikker i min sag, hvad det angår. Så jeg kan ikke forestille mig, at han er begyndt at parkere længere ude af vejen, altså. Nej. Men de var også gamle, de der lastbiler. Og det var nu alligevel sjovt at se, at de sådan lige frem havde lavet et træførerhus på dem. Jeg ved ikke rigtig, hvad der kunne være herude og fotografere ud over noget vild jungle, kommer der lige om lidt. Nej, men vi må simpelthen satse på at få et billede af det gamle tog. Der er faktisk nogle... men det kan jeg ikke. Det er en gammel dump truck, der holder der. Inde bag noget hegn. Og det er faktisk noget med noget ala træførerhus på. Det er altså ikke, det er jo ikke særlig pænt at tage billeder ind over folks hegn. Selvom man har lyst, så skal man lige
huske på, at det er jo folks ejendom. Man ikke bare uhæmmet tager billeder og bryder privatlivets fred og så videre. Nej, vi er helt ude ved Junglevejen nu. Og jeg tror simpelthen bare, vi laver et U-turn. Junglevejen, den er... Jeg ved ikke, om jeg kan nå at få den i billedet, hvis jeg tager armen ind. Den er der. Der er store huller i. Den ser ikke ret godt ud længere. Der har altid været store huller i, fordi alle lastbilerne, de har moslet bagom. Ja. Og der er vel lavet den ufarbar til en eller anden grad. Og så er det samtidig, så kommer der en cementbil forbi, og den skvatter lidt cement i hullerne, eller en grusbil, der tager lidt grus i hullerne, og på den måde, der holder de sig selv kørende på det. Palmer, stor stil. Jeg ved ikke, om jeg kan lave et sneak peek ind over hegnet ved at stoppe her. Hvor var de henne? De der dump trucks. Der holder faktisk godt nogen der, men de er også gemt væk bag ved noget hegn. De er der. Se om jeg kan... Jeg ved ikke, om man kan ane det ind igennem hegnet der. Der holder en der. Sådan der holder faktisk en der med ladet op også. Der. Som man måske kan se. Men lad det nu være. Det var en skam, at den gamle Mercedes ikke er kørende længere. Jeg vil køre hen til det gamle tog, og så vender jeg tilbage, når jeg er derhen. Lyset er ikke for godt her, men jeg har lige tænkt, at jeg ikke rigtig har lyst til at gå udenfor, fordi hundene, de står allerede klar til at komme. Selvom de vifter med halerne, og de umiddelbart ser venlige ud, så er det ikke sikkert, at de er venlige, når jeg kommer udenfor. Så jeg tror bare, jeg tager et billede af futtoget her fra bilen af. Hvis jeg kan. Lad os få det der. Det der er i det er, at det er begrænset, hvor pleasing ja, nu er alle hundene og hele vejen rundt om bilen. Men jeg ved ikke, om man kan se det. Zoom ud. Jeg skal lige have taget lidt mere, hvor himlen den ser hvid ud, så nå ja, jeg har jo også isonen op på 200. Men den får lige en hurtigere lugtid. Sådan, så er det kun lige henover futtoget, at jeg ved ikke, om man kan. Men der står faktisk et andet futtog der også, som man kan se i baggrunden der, bag ved hegnen. Og det er gammelt.
står en der Kuala Lumpur på siden af det. Skal vi bare have Huni til at... Skal Huni med i billedet der? Se. Der er det jo så, at min 70-200, den er for lang. Og vi skal lige have et billede af nogle skilte der foran. Oho. Personbilleder. Der skal jeg faktisk have et endnu større objektiv på for at få lygten. Men lad os gøre det. Se om jeg kan skrive noget om i tasken heromme, som kan bruges. Se, der har jeg mit 100-400. Det vil kunne du til at tage et af forlygten på toget. Det vil jeg kunne nå der. Og det er en marketter, så det er en skub ud i en. Se om jeg kan få Kan vi finde derovre? Kan vi finde noget herovre? Der er mange nitter, som er poppet ud over på det derovre. Hvad kan jeg finde her mere? En F4. 24-105. Det er ikke det bedste objektiv, jeg har. Jeg har ledt efter et 24-70 Mark 2 i lang tid. I Danmark der har jeg et 24-70 f2.8 Mark 1 liggende og brugt og bruger. Det er et hammer godt objektiv. Jeg ved godt,
her på YouTube, der er mange, der sværger for det her objektiv. Men jeg synes ikke, at det er super godt. Så det jeg faktisk vil gøre, det er, at jeg vil give det noget blende. Luk ned for blenden til F8. Og se om jeg kan få det bare en lille smule skarpt. Ja. Seks. Det kan jeg godt leve med. Så har vi haft 3 objektiver på kameraet i dag på den tur. Det var alt for videoen i dag. Jeg håber ikke, at motoren den larmer alt for voldsomt ind i videoen. Så vi ses i den næste video, hvor vi skal redigere. Jeg fandt aldrig strøm til mit Blackmagic Atem Mini, hvad det nu end hedder. Men min gamle laptop, den fandt jeg aldrig strømforsyningen til, så jeg må lige have installeret OBS på min laptop, så jeg kan optage skærmbilledet med den. Det gør vi i den næste video. Tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang. Hej hej.